En lun vind fejede igennem Mumidalen, og alting åndede fred og idyl. Det var den perfekte dag til en udflugt. Mymlen og politimesteren var taget en tur ud i det grønne. Nå ja, og selvfølgelig også Lille My. Hey, du arresterer du aldrig nogen, eller hvad? Hvad? Hvad mener du? Du løber jo rundt lige hælende på min søster hele tiden, ikke? Det passer ikke. I går for eksempel vandede og plagede jeg mine roser hele dagen. Røv, det er tredje dag i træk lige på skovtur. Som tiden dog flyver afsted. Roser og skovtur kan vel ikke lige sige at være politiarbejde? Nå, hvad synes du, der en politimand skal lave, hvad? Ja, han skal fange nogle skurker og hugge hovedet af dem, selvfølgelig. Men der er jo ikke nogen skurke her i Mumidalen, Lille My. Det er selvfølgelig rigtigt nok. Og derfor er der ikke nogen, jeg kan anholde. Hvor ærgerligt. Ja, det er det vel. Og ved du, hvad det betyder for mig? Læs hvad? Jo, det betyder simpelthen, at jeg ikke har en snus at lave. Jamen, så tag på skovtur. Sig mig, My, er du ikke snart færdig med at spise? Ja, jeg er lige begyndt. Kan du ikke lade os være lidt alene nu? Hvad laver I egentlig helt herude i skoven? Vi er faktisk taget herud, fordi vi var en lille smule urolige for dig, Alisa. For mig? Hvorfor dog det? Er du helt sikker på, at hende, du bor hos, er din mormor? Selvfølgelig. Helt sikker? Ja, hun er mor til min mor. Hvorfor? Nå jo, det var bare fordi, at... Han vil spørge dig om noget. Hvad? Han vil vide, om din mormor er en heks. Ja, det er hun. Undskyld, men jeg fik altså lige et chok. Er du helt ligeglad med, at din mormor er en heks? Nej da. Min mormor har været heks lige så længe, jeg kan huske. Og jeg skal også være det en gang. Men det kan du da ikke. Du ser overhovedet ikke ud som en heks. Jeg er heller ikke nogen heks endnu. Men er man født i en heksefamilie, bliver man også selv engang heks. Selvom det ikke altid er helt let. I du godest. Jeg ville ikke have gjort det her, hvis ikke du havde prøvet at stikke af. Du virker ikke rigtig som en heks. Nå, og hvordan skal en heks så være? Du er faktisk den første heks, jeg nogensinde har mødt. Det er da noget, du tror, min unge mand. Er den der søde unge pige virkelig dit barnebarn? Det kan du tro, og hun er dygtig. Jeg er helt sikker på, at der bliver en ganske fortrinlig heks ud af hende en eller anden dag. Hvordan skal sådan en sød pige nogensinde blive en heks? Søde piger bliver prima hekse. Mormor, hvornår er du kommet hjem? Mummifar, Ja? jeg tror, vi to forstår hinanden. Nå, ja. Men i hvert fald er der ingen af jer, der taler med mit barnebarn igen. Er det forstået? Det vil komme til at koste jer dyrt. Jamen, mormor. I vil blive ramt af Osiris' nådesløse og grusomme hævn. Du behøver ikke komme med de der tåbelige trusler. Hvis du tror, de skræmmer mumifamilien, så tager du gruelig fejl, min kære heks. Oh! Hey, du ved vel ikke tilfældigvis, hvor mumrikken er henne, var Stinky? Jeg har ingen anelse, men han gik herfra for 2 dage siden. Det var ikke så godt. Hvorfor er I så sur? Vi vil spørge ham om noget. Spørg mig i stedet. Hvad skulle det nytte, om jeg må spørge? Hør lige, Stinky. Jeg hører ikke noget. Ved du, hvad en varm kilde er? Ja, den er ikke kold. Det kan vist være lige meget. Her er en varm kilde. Hey, sig nu, hvad det er. Hey, Steve. Stinky! Nå, hvad lad? Er der noget galt? Nej, hvorfor? Du plejer jo altid at gå lige ind i mummihuset, når du kommer derhen. Hvad skal så alt det her nu skal rige til for, hva'? Du lægger da også mærke til alting, Stinky. Ja, jeg er ikke født i går. Jeg tror, de alle sammen er sure på mig.
Hvem har også sagt, du skal løbe rundt med den der tåbelige mummitrold hele tiden? Slå dig sammen med mig i stedet for, så skal du bare se løjer, du. Jeg er ikke nogen skurk. Og i modsætning til dig har jeg faktisk en ren samvittighed. Hey, Sniff! Du skulle vel ikke tilfældigvis have en varm kilde på din samvittighed lige nu? Hold munden! Der er nogen herinde. Hvem der? Kom, lad os gå igen. Ha! Kan I komme derovre fra? Nej, lad være med det der. Lad os komme væk herfra. Og der går de mest hårrejsende historier om mystiske og uforklarlige ting, der er sket på gården gennem årene. Og nu er der vist ikke nogen, der våger at sætte sine ben der mere. Ja, det lyder sandelig ikke rart. Nu forstår de sikkert bedre, hvorfor det måske var klogt at frasige sig arven. Hullet er lidt snævert, men der er masser af plads derinde. Kom nu, ellers finder Sniff dig bare. Du kommer aldrig ud herfra, og her kan de heller aldrig finde dig. Og nu lukker jeg hullet til, så de helt sikkert aldrig finder dig.